et loft i Tranum i Nordjylland har vi fundet helt unikke og hidtil ukendte private filmruller. Fotografen er Dirk Passer. De medvirkende er hans kone Hanne og datter Josefine. Josefine bor i dag i Nordjylland. I tre programmer fortæller hun om sit liv med og uden sin far. Her kommer det første. Nej, kom nu. Dette er en skæbnefortælling om Josefine Passer, datter af hele Danmarks Dirk. Efter kongefamilien, så var vi den mest fotograferede familie på det tidspunkt i Danmark. En eventyrlig og sorgløs barndom. Ja, meget tidligt i mit liv lærte at stå på skøjter med en ægte persisk prinsesse. Et jalousidrama, der ender med skilsmisse og adskillelse. Jeg fik ikke lov til at se ham, fordi hun ikke kan jeg komme i nærheden af Bente. Et dødsfald og en ubærlig sorg, der sætter dybe spor. Han var min bedste ven. Han var min far. Han var min livsline. Han var... Altså, halvdelen af Danmark gik i chok. Og det gjorde jeg også. Og jeg skreg og skreg. Et levet liv med medgang og modgang. Hun har været helt nede og skrabe bunden nogle gange. Altså helt nede, hvor at man tænkte, nu kan det ikke blive værre. Og svære valg. Vi kunne slet ikke forstå det. Vi kunne ikke rigtig forstå, hvorfor vi ikke havde en mor i vores liv i sådan 2 år eller sådan noget. Ja. Det var svært sådan. Om at finde egne livsværdier. Det allerbedste for hende, det er at være i verden autentisk, som hun er. Dette er en fortælling om at være Dirks datter, en del af noget større. Josefine Passer i sit lille hyggelige køkken i Nørre Sundby ved Aalborg. Her i det nordjyske har hun boet de seneste 7 år sammen med kæresten Lars. Jeg putter altid kardemommebønner i min kaffe. Kaffen er til filmholdet. Fordi det giver en dejlig duft. Jeg drikker slet ikke kaffe. Hvis jeg drikker kaffe efter kl. 10 om formiddagen, så kan jeg ikke sove om natten. Det er lidt fjollet. Der er mange områder, jeg ikke rigtig er blevet voksen på endnu. Josefine Passer er kun 14 år, da hun pludselig mister sin berømte og populære far, komikeren Dirk Passer, og hendes barnehjerte går i 1000 stykker. Og der stoppede min barndom faktisk nok den aften. Og jeg stoppede med at have et hjem. Danskerne sørgede også, da Dirk Passer den 3. september 1980 døde af et hjertestop. Det skete under en forestilling i Tivoli-revyen. Og Dirk, der kunne have fyldt 90 år i 2016, er hverken gemt eller glemt den dag i dag. Hans film genudsendes stadig, hans liv er skildret i biografier og nu senest også i musical og på film. Oftest med fokus på Dirks forbrug af damer og sprut. Og jeg synes, den er lidt letkøbt. Han var nok det mest regelrette kunstner, og han drak aldrig nogensinde, før han gik på en scene. Og jeg ved også, de sidste år af hans liv, nej, der tyllede han, rendte han ikke rundt med en whiskyflaske under armen. Og jeg bliver småirriteret og harm, når de der personer, som kalder sig venner, står og hælder en whiskyflaske ud over hans grav på hans fødselsdag. Hvor jeg er sådan, ved du hvad, hvis han havde levet i dag, så havde han været total fan af Joe and the Juice. Og af grøntsagssmoothies. Og altså, kom nu ind i kampen, ikke? Alene i 1960 indspillede han 9 film og 5 over sommeren. Hvis du kan sat brænde rundt i en kæmpe brammer. Ved du hvad? Det går bare ikke. Så der vil jeg selvfølgelig gerne vise nogle andre vinkler. Og også den poetiske vinkel.
Derfor vil 51-årige Josefine Passer nu gerne stå frem og fortælle om den Dirk, hun var datter af. Om hendes eget liv, med og uden ham. I medgang og modgang, lyst og nød. Og jeg er ikke blåret. Og livet er ikke kun rosenrødt. Og det er de anekdoter, jeg skriver heller ikke. Men de er skrevet ud fra kærlighed, fra en datter, der har dyb respekt for begge mine forældre. Og det, de stod for. Og de fantastiske gener, som de har foræret mig, givet mig videre viden, kærlighed til livet, kærlighed til ordentlighed, kærlighed til til alle de ting, som var væsentlige for dem, og som også blev væsentlige for mig. Balancegang mellem hjerte og smerte har fyldt i Josefines liv. Men siden hun mødte kæresten, buddhisten og tai chi-mesteren Lars, og flyttede op til ham i Nørresundby, er der kommet mere ro, åbenhed, ærlighed og afklarethed ind i hendes liv. Må man godt have stridtfingre? Det er, hvad du føler, hvad du skal slappe af. Det er det vigtige. Det oplever Flemming Weber. Det er Flemming. Vores lille datter Mathilde. Mathilde går i morfars fodspor. En ny generation passer træder ind på den danske skuespilscene. Flemming er far til Josefines ældste datter Mathilde, der i dag er 23 år. Josefine kommer her, når hun har mulighed for det, så er hun her, og jeg besøger hende, og vi kan have lange telefonsamtaler, så vi er tæt forbundet. Men han er jo min bedste ven ud over min kæreste. En meget, meget vigtig person i mit liv. Flemming har fulgt Josefines udvikling og oplever i dag en mere afklaret Josefine. Og det klæder hende rigtig godt. Ikke at hun ikke altid har været der, men hun er meget mere bevidst om det i dag. Og jeg tror, det er det, hun gerne vil dele nu med andre mennesker. Så når hun er så åben og åbenhjertig, som hun er, så er det helt bevidst? Jamen, jeg tror ikke, hun kan andet nu. Altså, jeg tror ligesom, hun har kapituleret som menneske og sagt, det er jo den eneste vej, der er. Og jeg tror, det har befriet hende også fra den her store arv, at nu kan hun ligesom være sig selv i det, fordi hvis hun går den vej, så skal hun nok klare det. Så det synes jeg er rigtig fint, hvis hun nu trækker sit Dirk Passer-kort og bruger det på den måde. Det synes jeg er rigtig fint. Josefine har en godt 15 år ældre halvsøster, Dorte, fra Dirks ægteskab med skuespilleren Sitter Håne Rasmussen. Så Josefine vokser op som enebarn. Jeg er ufattelig introvert, og jeg tror, hvis... Det har jeg altid været, lige siden jeg var barn. Jeg er også vokset op blandt voksne, og mine bedsteforældre, og min mor og min far, og jeg har gået i røven på alle dem, ikke? Hele mit liv, og jeg har vokset op i et ambassadekvarter på Østerbro. Min pragtfulde nabo, de havde en datter, der var få år ældre end mig. Annette, vores nabo. Annette Hårgaard, en pragtfuld, pragtfuld person og en pragtfuld familie, som ligger dybt i mit hjerte. Og det er den eneste rigtige ven, jeg havde fra jeg var bitte lille, der fra jeg var omkring de her 2 år, da vi flyttede dertil. Ellers har jeg altid kun været omgivet af voksne mennesker, og jeg har elsket det. Josefine Passer kom til verden den 13. januar 1966. Som datter af Dirk og Hanne Passer blev hendes opvækst sidenhen foreviget i medierne, Billedbladet især. Efter kongefamilien, så var vi den mest fotograferede familie på det tidspunkt i Danmark. Så derfor så har vi selvfølgelig også mange pressebilleder, min far har fået, og familien har fået, som jeg har. Der manglede ikke noget i Josefines barndom, undtagen anonymitet og privatliv. Og min far, han ville jo rigtig gerne have, at vi var en helt almindelig familie, så godt som det nu kunne lade sig gøre. Så derfor så fik han sådan en mørkegrøn herre-rallycykel, og så fik vi en hund. De andre havde pudelhunde og labrador og sådan noget. Det havde vi så ikke lige. Vi valgte så at få en basset hound.
Men så kunne jeg nemlig gå ture der i det der ambassadekvarter, hilse på alle de der gamle pensionerede overlæger og de andre ambassadører, og være sådan, goddag. Bortset fra, han valgte en hund, der ikke gad at gå tur. Så den lagde sig altid lige ude foran vores hoveddør, og bare sådan, åh nej, skal jeg nu gå igen? Men det skulle den jo altså. Josefine voksede op som enebarn. Og så tænkte min far også, nå, men jeg bliver jo også nødt til at lade den der datter komme i børnehave. Fordi det gør alle de andre, altså ude i verden. Og så kom jeg ind og skulle gå på en børnehave, der lå inde på Kongens Nytorv, som var drevet af nonner, op på sådan nogle fine parketgulve, hvor jeg husker, at de rendte rundt i de der pingvindragter, jeg havde aldrig set sådan nogle, for jeg var fuldstændig sådan, wow. Og så kommer min far hjem fra filmoptagelse eller et eller andet om eftermiddagen, og spørger sig ind til, hvordan det gik her min første dag i børnehave. Og det eneste, jeg kunne, jeg kiggede bare på ham med meget store øjne, og så sagde jeg til ham, jamen far, der var jo fyldt med børn. Og det var et totalt grænseoverskridende for mig. Og jeg kunne slet ikke overskue at være sammen med så mange børn hver dag. Jeg var blevet sindssyg i mit hoved. Og så var det ligesom, så fik jeg en krammer, og så sagde han, jamen så fik vi afprøvet det. Og så synes jeg bare, du bliver hjemme fra nu af, og hygger med mormor, eller hvor en af vores husbestyrerinder. Så allerede der var jeg utrolig introvert. Og det var jeg op igennem altid. Josefine var ikke ene om at være introvert derhjemme. Vi var faktisk altid stille sammen. Jeg kan huske nogle af de allerbedste stunder, jeg havde med min far, fra jeg var et lille bit nøvs. Det var op i min mors og fars kæmpe store grønne seng, når han skulle ligge og meditere på den måde, han nu gjorde det på. Det er det ultimative, mest elskelige billede af min far for mig. Netop fordi, der ved jeg, der lå han bare og havde det godt. Han ligger i sengen og læser en god bog og lader op. Så kunne jeg bare sådan lægge mig helt ind i armhulen, og så bare ligge og lytte til hans hjerte, eller når han trak vejret, og bare ligge og læse med i hans bøger. Når vi gik ture, så var det også bare min lille hånd i hans store hånd, og så gik vi. Og vi behøvede ikke at tale sammen. Josefines mor, den smukke unge Hanne Bjerre Petersen, var oprindelig bladtegner på Politikken, da Dirch Passers øjne faldt på den smukke, rødhårede og meget yngre kvinde og gjorde stormkur med lækker mad. Hun var heller ikke mere end 17-18 år eller noget sådan deromkring, tror jeg. Og allerførste gang, hun blev inviteret på middag hjemme på Gråbrødre Torv, der var det til artiskokker, som man havde lavet med den lækreste dressing, og så kravlede hummerne levende rundt på det lille køkkengulv, og som han var i gang med at rende rundt og fange og få op i den her store gryde. Og min mor, hun var jo fuldkommen benovet over den her verden, hun nu kom ind i. Som hummerne lod Hanne sig også indfange af den charmerende Dirch, trods den store aldersforskel. Og det var ikke den eneste forskel på de to. Når jeg nu tænker tilbage på min mor, altså hun var 23, da hun fik mig. Hun var nu på alder med min ældste datter. Og selvfølgelig havde hun nogle behov for at være en ung kvinde med masser af liv og med en masse vitalitet, som skulle sprudle ud. Det har jeg dyb forståelse for. Men de kolliderede meget i deres ægteskab. De kolliderede mere, jo ældre hun blev, fordi hun begyndte at sætte flere og flere krav. Og min far, han havde det ikke så godt. Jo, de professionelle krav. Og producerkravene og instruktørkravene. Og han satte selv mange krav til sig selv. Men når han var hjemme, ville han gerne være inde i sådan et kravfrit område. Og ikke hele tiden den der med, du skal også være, du skal... Altså, det der shit, det gad han simpelthen seriøst ikke at høre på.
Jeg er ufattelig glad for, at jeg var hans datter, og ikke en af hans koner, kvinder, fordi jeg ikke har haft det nemt. Josefines mor Hanne blev modedesigner med egne butikker i København. Hun var en formidabel kvinde, en vidunderlig kvinde med rigtig mange talenter. Udover at hun var en utrolig dygtig tegner, og senere hen maler, så var hun også en fantastisk modeskaber. Og hver gang der var bal på slottet, så havde hun jo rigtig mange kunder, der kom og købte kjoler hos hende. I 1970, da Josefine var 3-4 år, giftede det mondæne par sig, og royalisten Dirk sparede ikke på noget. Det var et af de mest fascinerende bryllupper, jeg nogensinde har været til. Altså fuldkommen sindssygt. Brylluppet blev optaget, og min far han havde mikrofon på og det hele. Og så skyndte fotografen sig tilbage og fik fremkaldt det hele og klippet den sammen. Og så blev bryllupsfilm med alle gæster og ankomster og brylluppet og taler og sådan ting blev vist under natmad. Der var jo mange kollegaer, der først kom til natmaden, og så kunne de se, hvordan brylluppet havde været. Og det var altså faktisk, det var rimelig tjekket i 1970. Dirk inviterede også skraldemændene med til brylluppet, for de havde, om nogen, mente han, fortjent en god fest. De gjorde deres arbejde, og de havde der om nogen seriøst brug for at komme til en ordentlig fest. Han havde dyb respekt for folk, som kunne stå op og være glade og gøre deres ting. Og den lokale fisker nede i Sletten Havn, altså han vidste ikke noget bedre, end at gå ned til de her fiskere og lige have en lille kurv med nogle håndbejer. Og så sidde og tale om den gode fladfisk og den gode hornfisk og den gode ål. Og har der været noget godt? Og der var han i ro. Fint skulle det være, men på den værdige og respektfulde måde. Noget Josefine også har arvet fra sin far. Om det er høj eller lav, hun er fuldstændig ligeglad med det. Hun arbejdede inde på den der fine bar, der hedder Café Victor inde i Midtbyen. Og så havde hun været på arbejde hele natten, så kom skraldemændene og skulle tømme skrald. Og så havde Josefine jo været på arbejde, og alle havde festet hele natten. Nu ville hun i byen, men det kunne hun ikke. Så hun hoppede op bag på skraldevognen, og så tog hun ud og tømte skrald med skraldemændene hele dagen. Det er lige meget, hvem du er på den måde. Det betyder ikke så meget. Alle har noget at byde på. Der er hun rigtig fin. Dirk knoklede for at tjene penge til den store husholdning. Josefines mor Hanne var blevet modedesigner med 2 butikker i København, og det kostede. Men ingen af dem havde kontrol over økonomien. Min far, han var omgivet af mennesker til at tage sig af voksen tingene. Altså, der var sekretærer, og der var revisorer, og der var advokater, og der var producer, og der var min mormor og morfar. Og de kunne tage sig alt det der voksen hjemmetingene. Og for min mors vedkommende, der var det akkurat det samme, ikke? Med hendes, med butikkerne. Hun kunne hoppe rundt på hylderne og tage til Milano og købe ind og designe tøj og tage ned på fabrikkerne og kigge på alle de sjove, pragtfulde ting, som hun foretog sig. Og så var der voksne mennesker omkring hende, og igen min mor og morfar. Specielt min morfar, han går igen igennem altså, hele min barndom, som den der katalysator imellem mine forældre og den farlige verden. Der stod han altid som en buffer og passede på dem, begge to, og selvfølgelig også passede på mig. Så jeg fik ikke udviklet det her gen. Og min mor havde det heller ikke, da jeg voksede op. Der var det faktisk stadigvæk mig, der gik ind også og tog sig lidt af de voksne ting. Eller også så var det hendes veninder. Hun havde en, der var god til at åbne rudekuverter. Og hun havde en, der tog sig
af netop alle de offentlige instanser og hjalp hende med det. Og hun havde en til at snakke med banken. Alle de her ting. Så jeg har ikke lært det. Det er helt umuligt. Altså. Hun vil gerne have et voksen gen. Og hun er også blevet meget bedre til det. Men det er rigtigt, jeg kan huske, det jeg lærte hende at kende. Altså, jeg kommer over fra sådan en helt almindelig familie, og altså sådan nogle helt værtslige ting, der kunne Josefine godt være helt... Det vidste hun ikke noget om, hvordan man gjorde. Altså, hun ville gerne, det var slet ikke det, men hun kunne ikke finde ud af det. Det er så dejligt. Ja. Jeg elsker bare at være herinde. Og det med Rude kunne være, der var hun heller ikke så glad for. Altså hun kunne også godt gemme dem bag et skab i lang tid, og så lukkede hun bare øjnene for det. Altså, jeg kan huske, hun havde en bil. Det er lidt frækt, det jeg siger nu, men nu siger jeg det. Altså, hun havde en bil på et tidspunkt. Der kunne man få sådan en parkeringslicens. Og hvis man bare gad at skaffe sig den, så kunne man jo holde gratis i sin egen gade. Men hun fik ikke lige ordnet det. Så hun fik jo parkeringsbøder. Og de desværre hobede sig op. Men dem skubbede hun bare ind under sædet, fordi når de lå ind under sædet, så var de jo ikke synlige, og så havde hun dem ikke. Så en gang imellem, når jeg lånte hendes bil, så ryttede jeg op i den, og så hjalp jeg hende desværre nogle gange med også at skubbe dem ind under sædet. Men der blev altså lidt mange på et tidspunkt. Så hun havde det der med, at hun kunne ikke forholde sig til de der helt sådan almindelige ting, man skulle gøre i hverdagen. Altså det var, der var ingen, der havde lært hende det. Åh, og de lækre eddiker. Jeg skal kigge. Grusandt. Jo, men det har vi meget af. Vi skal have en rapsolie, en lækker rapsolie. Så tror jeg, at du skal tage den der. Den er... Det er med chili, så er der med rapsløg, hvidhænding, persille, citron. Så var der anderledes styr på livsnyderi i familien Passer. Dirk var både en gourmand og en gourmet. Så Hanne og Josefine lærer at sætte stor pris på god mad. Han elskede, når de rejste til Frankrig og sidde på de små caféer. Og i starten, der var min mor. Hun kommer fra en toværelses med altan, hvor hun har boet med min mormor og morfar og sin lillebror. Og der var ikke mange penge at rutte med. Så det der overdådighedsord af desserter. Og min mor, hun startede altid, når min far spurgte, nå, Hanne-pige, hvad skal vi spise i aften? Jeg foreslår, at vi får nogle lækre Bretagne-østers, eller den her hummer, og så skal vi have noget dampet pulimutfisk af den ene eller den art. Så var han mest til de lækre, cremede, lækre, store gorgonzola-oste og den virkelig stærke ost. Og i starten, der var min mor sådan, jeg vil rigtig gerne starte med en chokolademus og så en pærebellilene. Fordi det vigtigste for hende, det var desserterne. Og tænk nu, hvis hun var blevet så mæt, når de nåede desserterne, at der ikke var plads til desserter. Så derfor så startede hun. Nogle gange så fik hun ikke andet end desserter. Da hun blev sådan lidt ældre, så blev hun forretsmenneske, og det har jeg også altid været. Jeg vil nogle gange, 1000 gange hellere, hvis vi går ud og spiser, have 2-3 vildt lækre forretter, i stedet for en hovedret. Dirk nyder at tage sin lille familie med på rejser til udlandet, uden for sæsonen, når han ikke indspiller film eller laver revy. Vi havde en skøn ferie til Italien, og der faktisk kom en børnebog ud af, som jeg skrev i 2015, som hedder der jo Svin Sutteklød forsvandt. På det veldækkede bord med den fine stribede dug stod blomstrende artiskokhoveder og lyste op med deres smukke lille kroner. Og i store skæve glas stod lange sprøde brødstænger lige til at hoppe ombord i og gnaske. Josefine smorsede i den hvide bløde bøffelmozzarellaost og saftige røde tomater og store pastaer formede som puder fyldt med skib og skrækspinat og fjumsegrønt. Og der sad oliven på alle hendes fingre, som hun højlydt smuttede af med tænderne en efter en med store frydefulde grin, fordi hun elskede oliven så meget, imens hun gnaskede sprøde brødstænger og drak friskpressede solmodne appelsiner.
Jeg har altid gerne ville skrive. Jeg har skrevet hele mit liv. Og jeg har gerne ville fokusere mere den vej. Men jeg har også haft det selvværd, der lå under gulvbrædderne. Og altid følt, at jeg ikke var god nok. Og derfor så har det taget mig mange år, som ligesom tur sige, jamen, værsgo, det er det, jeg kan. Og jeg tror, det har også været angsten for ikke at kunne det. At det ikke var godt nok. Fordi hvad fanden kunne jeg så? Altså, jeg havde en formidabel far, en formidabel mor. Og var jeg måske bare sådan en total lille balabutski, som vitterlig ikke ejede talent for noget som helst. Men jeg ved, jeg kan godt finde ud af at skrive. Det kan godt være, at vi slet ikke op og ramme nogle af de højder, som mine forældre står for. Men jeg ved, jeg har et talent for det skrevne ord. Da vi landede i Kastrup Lufthavn, så tog min far en taxa den ene vej, og min mor og jeg, vi tog en taxa den anden vej. Og siden den dag, der boede han ikke mere i vores hjem. Han var ked af mig at fortælle mig, at min far døde 8:15. Og jeg skreg bare i telefonen. Der er mange måder at vokse op på. Og mit fundament har tit skredet alle mulige veje. Og der er tit, hvor jeg troede, at så skulle jeg ikke være her alligevel. Men jeg har aldrig været i tvivl om kærligheden i det. Mit allerførste møde med Josefine, men det var, at jeg var inde i Salling for nogle år siden og skulle på toilettet og står i kø derinde. Og der kommer Josefine ud ind fra toilettet, og hvor jeg bare tænker, shit. Man kan se. Ja, det er de passer, der kommer der. Ikke? Hold da op, et sprog, hun har, og sikke mange ord, hun kan. Og det er jo ikke så tit, man møder folk, der er gode til at sætte kommaer, men altså, Josefine, hun har et skriftsprog, som jeg var utrolig fascineret af.